Så skal du så begynde at blive professionel. Bertel, skal du være professionel streamer? Ja. Going Skal være. Han er det allerede, ja. Åh ja, for helvede. Jeg lever i. Jeg skal bare lige downloade alt muligt lort, så man kan... Alt det der. Alt muligt lort, så din computer den bliver totalt... Og det sviger det i munden. Og så bagefter, Berline, der tørre mine øjne, så havde jeg vidst, jeg havde glemt, at jeg havde chili i hænderne, ikke? Hvad havde du? Hold kæft, det sved i øjnene. Det skal sgu da også lade mig Er det ikke chili nogen, i øjnene. Mens I andre lytter til, at det sviger i hans øjne, hvilken health bar skal man hente? Hvilken mod er det bedste? Jamen, der er ingen, der giver svar mig på det. Hej, Farverskov. Hvilken en hvad for noget, siger I? Hvilken mod? Health Indicator. Health Indicator, du kan bare vælge en helt hackline. Der er det gerne i. Ja, men jeg skal ikke hente nogen hackline. Jeg skal bare have et mod, der kan vise health. Enig. Det må man ikke have. Jo, det må man gerne. Ja. Det må man gerne. Og Det er står klart. Jeg kan lige forum. prøve Freak har skrevet det forum, og det må man gerne. I forum. Hedder det ikke I eller på forum? Det er ikke Det hedder det. Det hedder det, du kalder det for. Prøv at sige sådan. Er det 69 halv? Ja. Nej. Jeg kan kun bruge Michael, fordi det er ikke Det er også Michael, er det dit nye hus, du sidder i? Nej, det er min gamle lejlighed, fordi jeg skal have malet og sat huset i det i stand inden. Er det sådan noget gammel lort? Nej, det er sgu ikke. Sådan noget gammel lort. Jamen det er, Det er ja. lidt ligesom min mor. Det er engang lov, at I skulle have set det, hun er et vrag. Hun er huddød. Er hun huddød? Ja. Ligesom dig, eller hvad? Ja. Det ligger i familien. Altså, jeg plejer at sige, at plastikkirurgi kan klare det hele, ikke? Men i det her tilfælde... Der gav de op, faktisk. Det her. Jeg har skrevet flere artikler om det. Han er der hele... Fuck, så døde jeg. Men der er hele 4, der ser med. Øj, det er mange. Det er flere, det er sødt. mere end i går. Det er sikkert op mere end i morgen. User disconnected Og from your totalt channel. C4. Det er sikkert op mere end det nogensinde bliver. Det skulle også på grund af, at du kun er fordi du har siddet og reklameret herinde. Nej. Jo, du har. Nej, jeg har... Jo, du har siddet og skrevet navnene 100 gange til mig. Du har totalt spammet mig. Nej. Ej, hvem var det? Det var Magnus, det var ham, der er værtsygt gamer. Nej, det var Magnus. Jo, det var. Det var Virtual, så er der... Nej, det var ikke. Det var med mute igen. Det var ikke mig. Det var ikke mig. Har du muted ham, eller hvad? Streamer du? Ja. Ja. Okay. Har du muted ham? Fuck dig, Magnus. Fuck dig. Okay, nu. Hvad, der Fuck dig, muted ham? Magnus. 1, 2, 3, 4, 5, Ja, han 6, muted 7, ham. 8. Ja, ja. Okay, nice. Fuck dig, Magnus. Dums. Fuck. Fuck dig selv. Så taler vi vist lige ordentligt igen, hva'? Nej. Spørg lige Bellini, hvilken server han er inde på. Berlin, hvad for en server er du inde på? Der var en mere, der bøvsede. Der er en mere, der skal have... Det Hvem var det, der bøvsede den her gang? Sig det var Magnus, Ja, det var ikke stop mig, der nu det var ikke lige det Virtual der Games, der bøvseri. bøvsede. Det var ikke mig. Det var heller ikke Det var mig. ikke ham, der er den anden Det er der. bare ulækker. Du var Magnus. Det var ikke mig, hold kæft, Bertel. Det var Bertel for helvede. Nej, det er sgu da ikke. Det er Magnus. Ja, det var Magnus. Sig til Bellini, han skal unmute mig. Jeg kan ikke høre dig. Stop det. Sig til Bellini, han skal unmute mig. Nej, jeg gider ikke. Han har muted Du dig en skal ikke grund. sige til ham, at du skal unmute. Fordi det er der, Nej, der sig- bøvser hele tiden, og det er pisseklam måde. Det er ikke mig, der bøvser, ikke dumt. Jeg ved ikke, hvem det er, der sidder og bøvser, men det er ulækkert. Det er ikke dig, der er. Enig. Det er ikke mig, i hvert fald. Hey, tak for follow, hvem det så end er. Skal vi se. Jonas Nice. Tak for follow. User left your channel. Jonas, nice, du er nice. Ja, du er ret... Nå, der var lige en bøvs til, var. Den var lækker. Altså, hvor svært kan det være at forstå, man ikke skal gøre det? Svært nok til, at folk de stadigvæk bliver ved med at gøre det, umiddelbart. Jeg sidder og kigger direkte på Teamspeak nu, og bliver ved indtil der er en, der bøvser igen. Det var en anden. Det lød som en lille andebøvs. Det var Bertel, der. Nej, det var... Det var fucking Bertel, jeg kunne se, jeg sad på din. Det lød som en lille andebøvs. Det var Don. Det var Jeg tror, det var Don. Det var ikke Bertel, det var Don. Det var Don. Det var Don, der gjorde det. Det var Don Bellini. Det var sådan en lille... Det var Don, believe me. Bøvs.
Ja. Hvor mange viewers... Ej, ved I hvad? Der er faktisk kommet flere til efter I begyndte at bøvse. Så velkommen til jer, der ser med og lytter på de her dejlige bøvser. Tak. Ja, der er afsløret. Det var ikke mig! Det var Magnus. Det var ikke mig! Det var ikke mig! Christian, nej. Undskyld. Insufficient permissions. Det her, det var Bertel. Nej, det var... Jeg kunne da se din mikrofon, der blev holdt inde. Og hvis det ikke var dig, så ved jeg da virkelig ikke, hvem fanden det var. Jeg ved simpelthen ikke, hvem det var. Det var godt med det. Christian, er det dig? Det var Magnus. Ja, det var det. 100. Det var ikke en skid mig! Jo, det var. Hovsa. Man kan tydeligt høre det. Nå. Skal vi se, om der er nogle flere, vi kan jæle? Nu kan jeg mærke, at jeg bliver helt aggressiv med mit jæleri her. Så bliver jeg virkelig hissig. Ja. Nu Det slår du dig løs. Men jeg kan ikke se... Det lægger så meget, så jeg kan ikke se en skid. Nu slår du dig løs. Hvad er det, man skal skrive i kommanden for den ligesom reloader? Kan du er nogen af jer, der kan huske det? Du får lige jackpot. Var der nogen, der kan huske det? Hvad for man skal reload? Ja. Man kan skrive en eller anden command i chatten, sådan, så den ligesom reloader chunksene. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Nej, det er bare F3 og A samtidig. F3 og A. Så du skal bare trykke I samtidig. Tak. Der var en masse chunkfejl. Der var anden igen. Eller det? Det var andebøvsen. Jeg tror, det var dig, Bertel. Ja! User joined your channel. Nej, det var King. Det er mig. Er det dig, Christian? Er det dig, der laver andebøvser? Ses Hansen. Hej, Fagerskov. Vi hørte sjovt navn. Fagerskov 28 Mads. Vi ses. Hvem er det, der slår? Lige herude foran. Er det dig? Og det er dig. Ja. Min bror, han er dum. Så han tager en barber og skraber, og så skraber sit ud, når sine hår er på sin arm. Så ude i vores bad, der har vi sådan en barberskrab, og så har han taget den, og så skrabte han noget hår af sin arm. Tja. Ja, et andet sted. Han barberer sin. Ja. Ja, og så er det for meget. Men det blev Jeg nåede lige at lægge min høretelefoner et øjeblik, og så kommer jeg tilbage til, at han barberer sin... Ja, det er, hvad det hedder, Bertel, der snart skal i seng, tror jeg. Ja, han snakker. Der blev taget den lige til 18 plus der. Hvad? Ja, det er der. Tak for follow. Hvem follow? ANX 2000. Du er nummer 1621 follower. Tak. Det er mig. Fedt. Tak fordi du gider at sidde og kigge på en 31-årig gammel skaldet mand, der sidder og spiller Minecraft. Ja. Fedt. Mig. Nej. Så det er dejligt. Vi ses. Hvem går? Er det Bertel, der går? Eller jeg ved ikke det lige. Hvordan får man så Minecraft til at load det der mod, man har downloadet? Så man... Hvordan... Jeg har ikke forstand på det. Men det har jeg, men det virker bare ikke. Hvordan får man det så til at virke? Jeg har bare samme problem. Nå, men ikke noget alligevel der. Jeg kan ikke lige sende link, så skal jeg lige prøve at installere det, så kan jeg lige prøve at... Hej, virtual. Virtual er oppe i det andet rum.
Jeg Hvor spiller jeg lidt. lavede det samme, som jeg gjorde på en gang i foråret, hvor jeg stod op på de der iPhone nogen. Men hvordan får man det så virke? Det forstår jeg ikke. User joined your channel. Nå, Christian Hej, Dybdahl Petersen, du har muted din mikrofon. Hej Noob Cake. Hej. Du er lidt lav. Er jeg lav? Ja, det var du. Nå. Ja, han er heldigvis blevet højere. Hey King, ham der træveren, han er pisse sur på mig lige nu. King? Ja. Ham der træver, eller fuck det, ham der Titan der, han er pisse sur på mig, fordi jeg stod, og han er svåben ud af hånden. Han begyndte at accuse mig for hacker og alt muligt. Er der ikke nogen vagter af? User disconnected from your channel. Nej, ikke lige nu. Så var vi af med den første. Hvem skal være den næste? Og skal man bare gå med fuld ejer derovre? User left your channel. Der er hende, der går med fuld User iron left your gear, ja. channel. Ja. User disconnected from your channel. Det var helt dejligt at få tyndt ud. Der er en, der... Nå, Magnus, har du fundet ud af det der med health indicator? Magnus er gået op i den anden Prison 1. Yep. Jeg ved ikke lige hvorfor. Skal vi gå op og spørge? Det kan vi godt. En som ikke Channel kan user lide det. joined your channel. User joined your channel. Hvorfor dør alle nu bare den her op? Magnus, Ja, har du fundet ud af det? fundet ud af hvad? Nej, men du gad ikke at sende link. User left your channel. Hej, User Em. left your channel. Der kan jeg kan... Jeg skrev lige et andet User sted. left your channel. jeg User får lyst til left at your bruge channel. en masse User diamond. left your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User det bare her på joined your linken. Hvem er det, der channel. går ind og ud User hele tiden? joined Det kunne jeg godt tænke mig. User fandme left da your irriterende. channel. User left your channel. Tak, User så må I gerne joined blive your væk. channel. Bliv væk. Eller hvad User laver du? Bliv joined væk. your Bliv nu channel. væk. For helvede, mand. Hvem er det, der joiner og går og joiner og går og joiner og går? Det er os alle sammen. Det er Peter Anja. kommer til at tage lidt tid, hvis jeg skal sige alle navnene. Så. Hmm. Hvad gider det godt at gå? Hvorfor? Fordi at du skal ikke være her. Men jeg vil gerne tale med jer i Prison. Det må du også godt være. Bare blive. Magnus, jeg har sendt link nu. Ja, det kan jeg se. Det er Fordi lidt jeg en skulle hack. lige mig, I er med, og der er Nej, det er ikke flere, hack. der skal med. Det er sådan, sikkert sådan et eller andet... Men Det, skal det skulle For man vi- være helt siger. Sikkert virus. Hvad fanden skal jeg så trykke på? Den der står download, eller hvad? Ja, hvis- Hej igen, Christian 8, Klim. 3, 3, 3. Gør det med noget, Chris Boy? Hvad? Gør det med noget? Nej, nej, jeg er rigtig. Så længe du ikke slår, så slår jeg heller ikke. Okay. Klo, hop! User joined Jeg your kunne ikke channel. give Klog, en hop. pak på dig. Ja, du må gerne komme ind, Christian Klim. Men så skal du bare teste den IP, der står lige her. User left your Sådan her. channel. Og så Hvordan? skal du gå Okay. over i det, der hedder Prison. Det kan jeg sgu da ikke kende. Jeg kan ikke bare kigge på den der kæmpe store knap der. Det har det fast. Hvem er det? Er det Gams? Er du gamst? Crazy boy. Hvad laver du? Ja, jeg troede sgu da ikke, I var herinde. User joined your channel. Jamen Gams, han slår os bare. User joined Det your var channel. ikke mig. Du skal vide, at det var Noget på dine ting, Joined your channel. Gams. Jeg troede sgu da ikke, I var herinde. Må jeg få mine ting tilbage? Ja, jeg har Den er sgu fået hård, den den der. er Fy helvede. Hvad fuck er det for en Hvor er jeg du skal henne? trykke på? Fuck, den er Jeg er hård. selv lige der ved dig. Kan man så ikke Christian. Bare lige have... nede. Kan man ikke prøve at have Optifine og Forge installeret på samme tid? Channel switched. Ja, vi er lige gået op i kanalen lige op over, Christian. Den der hedder på Teamspeak, der er sådan en kanal lige henover, hvor du er nu. Der er jo forskellige kanaler, Christian. Så kan man skifte, og når der ikke er nogen, der svarer, så fordi der ikke er nogen, User der sidder i joined your kanalen. channel. Spørg for ham der
User joined your channel. I var okay. Er I okay? User joined your channel. Ja. User left your channel. Hvorfor skulle vi ikke være okay? Jeg ved ikke. Det er bare ham, der er spæderen lavet. Hvordan skifter man kanal? User left your channel. Hvordan skifter man kanal? User left your channel. Det gør man ved at... Har du TeamSpeak åben, Christian? Ja, hele tiden. Godt. Så kan du se lige op over os. Der er nogle forskellige kanaler. Som det hedder Prison 1 og OP Prison og Creative 1 og alt muligt deroppe af. Så klikker du, dobbeltklikker du bare på for eksempel den der hedder Prison 1. Og så ryger du deroppe i den kanal. Det gør jeg nu. Ikke? Nej, du er stadig Prison 2. Du har ikke skiftet kanal. Jamen nu. Nej, du er stadig hernede. Du skal klikke på det. Det var der står Prison 1 for eksempel. 2 gange. Det gør jeg også. Sådan her, ligesom jeg gør nu. Channel 2 switch. taster, det er, at man skal trykke, så man kan se entities på sådan en mærkelig måde. Jamen, vi... Insufficient Nå, det der, så der permissions. går streger hen til entities. Channel switched. Du skal prøve at klikke. Du skal klikke 2 gange på det, hvor der står Prison. Jeg dobbeltklikker. Det gør du ikke, fordi så vil du skifte. Du klikker ikke det rigtige sted, Christian. Ja, men det må jeg have mus på. Det er der, hvor det står vagt. Og så er rødt bakken. Vagt? Vagt? Du er ikke vagt. Nej, det er jeg ikke. Du skal ikke dobbeltklikke på mig, for eksempel. Du skal klikke der, hvor der står Prison 1 eller Prison 2. Men ikke i vagt. Nej, for du er ikke vagt. Skal jeg så gå hen? Nu skal du gå. Minecraft. Du skal gå længere ned, ja. Du skal gå længere ned. Du er for langt deroppe, ja. Og så skal du Kan du se, skrive... hvad jeg laver? Jeg kan se, at du er hernede i Prison 2. Og du skal finde den, der hedder Prison 1, hvor der ikke står noget om vagt. Så kan du sige til den, eller... Ja, lige pludselig så kan jeg høre, at du er væk, og så er det lykkes for dig. Skal jeg gå helt ned i bunden? Nej, ikke helt ned i bunden. Okay. Det private rum, der kan du heller ikke komme ind. Nej, der er noget fugkast. Skal jeg gå helt op, indtil jeg kan se noget mere? Nej, du skal bare finde den, som der hedder Prison 1. Og så skal du dobbeltklikke på det. Skal de være gule ude for enden? Hvad for noget? Der er sådan nogle gule hvide firkanter. Det er de grønne firkanter, du skal finde. Hvis du tager den helt op fra toppen, så hedder den staff, og så hedder den vagt, og så hedder den hjælper, og lobby, og AFK, og hygge, og Minecraft. Så nede i den, der hedder Minecraft, der er sådan nogle grønne ting. Skyblock 2, Kit PvP, og det er nedad. Ja. Og så finder du den der lige hen over den kanal, du er i nu, som der hedder Prison 1. User left your channel. Channel switched. Ja, så der skiftede du til Fraction 1. Men så kan du skifte til den, der hedder Prison 1. Ja. Jeg kigger efter hende. Prison 1. User left your channel. Channel switched. User joined your channel. Det kan jeg gjort. Ja, det var flot. Så ved du, hvordan du skifter kanaler. Hallo? Ja, Det er det. hvad er du? Hjælp nogen. Ja, Jonas. Jeg skal nok forsøge, men altså, jeg skal lige se noget lovligt først, jo.
bare jaile nogen uden at de ikke har gjort noget. Hvordan så jaile en? Ja, Jonas. Jeg har set det. Jeg så også en med et våben, jo. Og jeg er den eneste vagt på, så derfor så skrev jeg ikke et drop. Nu skal jeg downloade noget, hvor man kan... Sådan noget, hvor man kan hvad? Når andre får det, og så kommer man op. Det er ikke noget, man skal downloade. Hvad skal man så? Du skal ind på en hjemmeside. Og hvad så? Opsæt det. Men det er slet ikke nødvendigt at downloade noget. Det er Hvad skal forkert. jeg så? Okay. User joined your channel. Ja. Hvad er Overwatch? Overwatch. User joined your channel. Det er sådan et lille program, hvor man kan... Hvis du spiller et spil, så kan du så se, hvem det er, der kommer ind i kanalen. Det er egentlig meget smart. Hvad for en kanal? Teamspeak-kanalen. Det som du lige har lært, hvor du skiftede kanal. Det er jo kanalerne. Hej Uffe. Goddag. Hej Uffe. Vi kører stadig. Goddag. Vi streamer stadig, Uffe. Vil du have en anden server? Siger Christian. Clean. Nej. Jeg spiller faktisk næsten kun på den her server. Så. Ellers tak du. Kender du den her server, Christian? Clean? Kan du skrive i chatten? Så kan jeg svare dig. Hvordan får man så det der follow? Sæt. Hvordan laver jeg min egen Hvad så? Hvis du skal lave dit eget rum på Teamspeak, så skal du donere penge til serveren. Ja, til den på. Så kan du få dit eget rum. Så simpelt er det. Til gengæld får man også en masse andre ting. Ja. Men Christian, du er ikke logget ind på serveren, eller på Minecraft-serveren, er du det? Nej. Jeg må gerne spørge, hvor gammel Christian han er. Jeg er 20. Hvad? Jeg er 20. 20? Ja. Okay. Jamen, det er I. Så du er 20? Ja, han er 20. Man kan bare ikke høre hans mix nu også. Nej, men det er fordi... Christian, det kan du selv fortælle. Hvad skal jeg sige? Hvorfor din stemme lyder, som den lyder? Det er sygdom, jeg har. Det er fordi, at min sygdom gør, at jeg har lidt mandehormoner. Men jeg er i behandling. Okay. Okay. Jeg har sådan noget anelse, som jeg får nede i navlen. Okay. Så når året er ved at være forbi, så får jeg en mandehormoner kontrol. Men Christian, han har underskud af mandlige kønshormoner, som man siger. Det her er faktisk også en anden en, der har. Og så når man er en dreng, så er det svært at være i underskud af mandlige kønshormoner. Eller hvordan får man det der OBS, man kan se det der lort? Du behøver ikke OBS for at kunne se det. Start med at google. For eksempel Google Twitch follower alert eller sådan noget, ikke? Så det vil jeg starte med.
Tager du så ikke også facecam på, Bertel? Nej. Kom nu, mand. Det gør Michael, da han ser ordentligt sexy ud. Ja. Eller? Skal du have sådan en shark brutality? Ja. Okay. Det er planen. Okay. Har du prøvet top data? User joined your channel. Nej, det kan jeg ikke. ikke. Købe min computer. Hvad er det for Det er en? virkelig godt. Det er også meget billigere. Skal jeg prøve at sende en link? Jeg tror lige, jeg skal lukke døren, for jeg kan mærke, at jeg får myggestik. Nej, det fik også den ene nat her, der havde glemt at slå lyset, der faldt i søvn. Skal den damme nu? Så. Er du ligeglad med, hvordan kabinettet ser ud og sådan noget egentlig? Det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Det har jeg ikke tænkt over. Det er jeg ikke. Nej. Altså kabinettet, det er bare det allervigtigste i en computer, ikke? Ja. Det synes jeg. Selve computeren er lidt ligegyldigt, det er faktisk. Nej. Hold op, den her lagging, jeg kan slet ikke. Kig på det, hvis du får taget. Så har jeg lige startet et bingo game her, hvor man kan vinde. Ikke noget. Og jeg har ikke lige noget at give væk, men prøv lige at skrive et nummer i chatten. Og se om det her bingo games, de virker. Jeg skriver 69, som i M69 Hansen. 4 er der en, der skriver. Enter a number for 1, 2, 3. Ja. Jeg mødte lige ham der. Nogle vagter, der kan undjæle. My please. For det første caps. For det andet søgt, virkelig. Hvad med... Og for det tredje alle de udrufstegn der, ikke? Ja. Så begynder vi bare at mute. Nice skin. Det er ligesom i CSGO. Ej, hvor fedt. Okay, og hvad skal jeg så gøre for at slutte den her bingo bango ting? Det lyder meget professionelt. The bingo game is active. Michael må spørge, hvorfor fanden du mutede ham, The Multiman. Var det ikke den rigtige, jeg mutede? Det var ikke den rigtige. Fuck. Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvordan man unmuter folk. Du skal bare mute deres navn og så 1 sekund. 1 mellemrum S. Okay. Så de bare muter 1 sekund og så, ja. Men det er nemlig også til at gøre, men jeg kan bare huske, hvordan man hedder unmute. Nej, du muter den forkert igen. Jeg mutede ham 1 sekund, som du sagde. Nå, sorry, det er mig, der er dum, okay? Jeg er så dum, jeg kan ikke huske så mange ting. Hvis du får tid på kan vi så ikke... Ikke noget. 7 jeg har muted ham, der skulle mutes Mikkel Bandit. Der kommer en her i Iron Gear. Ham nakker jeg. Skal nakke ham igen. Ja, der var en i Iron Gear, som PvP lukkede, da jeg nakkede ham. Så du skal bare tjene dem for armor, bagefter våben, og bagefter no PvP. Alt det sammen på en gang. Og er der en måde at slå chatten fra? Hvad? Er der en måde at slå chatten fra? Det er der, men jeg ved ikke lige... Kan jeg sgu ikke huske, hvordan du? Nå, altså inde i Minecraft? Ja. Okay, du trykker på escape, okay? Ja. Så går du i options. Ja. Så går du i chat settings. Dernede siden af hendes højre. Tak. Og så tager du bare chat, og så tager du den bare hen på hidden. Hidden, ja. Så er den væk. Sådan. Godt. Tak. Og hvis du vil gøre sådan, så du stadig kan skrive i den. For commands og sådan noget, uden du kan se, hvad andre folk skriver. Vil du gerne kunne gøre det? Nej, jeg har fundet af det. Jeg okay. Fedt. Hvorfor vil du overhovedet chatten fra? Jeg ved ikke. Jeg synes ikke, det er så vigtigt. User left your channel. Okay. Seriøst, jeg har det vildeste delay-lag-agtige. Det har jeg også. Nå, nu har folk skrevet numre i chatten der. Nu prøver vi sgu lige. Hvad sker der så? Jeg fik en mail fra Freak.dk. Jeg tror alle har fået den med at... Ja. Vi er opmærksomme på lag, det bliver snart fikset og sådan noget.
Eller andet. Er du lige med? Jeg lægger ikke overhovedet. Okay, der var lige pænt syg kill over der. Nå, Optag det. Altid OBS klar. Jamen, jeg ved ikke om det var kill over, for jeg læggede, men altså for læg synsvinklen lignede det kill over. Battle Gaming. Jeg har lige stoppet den der, ja. Ej. Men jeg starter den der bare igen. Jeg kan ikke... Okay, hold da kæft, men der var lige lyd på her. Ved du hvad, jeg prøver den igen. Jeg prøver sgu igen. Jeg ved ikke, hvor lang tid den tager, og hvor lang tid det går. Jeg smuttede lige hurtigt. We launch the game with this command. Bingo. Okay, I skal simpelthen finde det rigtige nummer. For at vinde. I skal ikke, ja, det er det rigtige nummer, I skal finde, så I skal sådan set, ja, spam chatten med numre, eller hvad? Det må det så være. Og Ja, det er ikke køles, man gør det 1, 2, 3, 4, ikke? Nej, det er et nummer mellem 1 og 100. Sådan en bingo-leg ting. Og så skal man så finde det rigtige nummer, så vinder man. Men jeg har ikke noget, I kan vinde. Det er bare lige et test. channel. Bare lige så I ved det. Jeg har ikke noget, I kan vinde. Men I må gerne prøve. Bertel, det er under 100. Ja, det er... Sorry. ja. Jeg skulle lige grine færdig. Det kan være, jeg går mere lidt til dig. Det skal du lige sige igen, Christian. Det kunne jeg ikke høre. Det kan være, jeg donerer til dig. Om lidt. Donere? Ej, det skal du sgu ikke, du. Okay. Tror jeg ikke nogen god idé, Christian. Kan du ikke lige se, at du skulle forklare din kontakt? At du har givet penge til mig? Nej, det ville være dumt. Det ville være dumt. Det vil jeg ikke tage imod. Jeg tror, jeg vil få problemer ud af det. Nå, med skolen. Tag penge for eleverne. Ja. Så det behøver du ikke gøre. Det skal du ikke gøre, hedder det. Så vil jeg hellere tage nogle penge fra nogle andre. Sådan nogle som Bertel for eksempel, ikke? Han kunne godt. Ej. Jamen, jeg ved det ikke, Christian, men jeg synes ikke, du skal gøre det. Nå, hvad? I har ikke fundet et rigtigt tal endnu, eller hvad? Kan jeg se, den kører stadig? Men hvorfor fanden? Der har da næsten været alle tal. Og den har ikke sagt, at der er nogen af dem, der har vundet endnu. Så virker det sgu nok ikke. Lad os... Jo, jeg skal nok lige komme ind med det første bødepaket. Hvad? Christian? Du er god til at spille Minecraft. Jamen det er jo fordi, jeg er vagt herinde på den her server jo. Og så skal jeg holde... Og så... Du er god til at bære på Minecraft. Nå, jeg skal holde øje med dem. Jeg skal holde øje med dem her. Nu er der en, der slog mig. Jeg så det ikke, fordi han slog mig i ryggen. Så må jeg ikke gøre noget. Det står i min chat, at han har slået mig. Men så længe jeg ikke har set det... Jamen det vil... Nå, ikke noget. Så længe at jeg ikke ser det med min... Altså... Hvis jeg nu står i F5, og jeg ser, at han slår mig, så må jeg gerne gøre noget. Hvis jeg ikke kan se det, så må jeg ikke gøre noget. Det gør alle vagter, fordi de ellers skulle lige meget, om de kan se det eller ej. Det må man ikke. Skal jeg optage det så? Virtual. Kom til beta af mange med hjernearmer. Uffe, er du her nu? Uffe er her ikke endnu. Jamen jeg kan lige komme ind og hjælpe dig. Der er en Jeg var- piger. Jeg kommer lige ind så. Men så skal jeg lige rende op i B og nakke dem, eller hvad?
Jeg mener allerede, jeg er B, så jeg kan lige. Men det er fint så. Jeg er B. Se, ham der så jeg slå mig. Så kan jeg jaile ham. Har du nogensinde været nede i PP-minen? Ja, ja. Okay. Jeg har aldrig fundet, at man må gøre det alene. Nej. User disconnected from your channel. Jeg kan ikke bare se nogen med vagt, eller med Arangear. Tror du ikke, de står dernede ved det der sted, vi ikke kender? Ja, nede i cellerne. Ja. Nede i Black Market. Nej, hvad? Det ved jeg ikke, hvad. Nej, jeg ved sgu ikke, hvad det er. Nej, det er bare snakke om det, men... Det vil sige, at der ikke er nogen, der har fundet det rigtige tal endnu? Jeg kommer ind og Jeg ved, om jeg selv kan sætte tallet her. Hvad kan man vinde? Man kan ikke rigtig lige vinde noget. Det er lidt for sjov. Men det, jeg skal se, om man kan bruge det til noget jo. Man vinder. Hvis man kunne vinde noget. Kan jeg se. Ja, hvis man kunne vinde noget, så kunne det jo være godt. Den fandt jeg lige en her, jeg fik 6 diamanter af nakken. Det er sgu da meget godt. De sælger bare ikke for noget, gør de det? Nej, man kan ikke sælge diamanter. Så gemmer dem bare. Stop, Conrad. Conrad. Så skal jeg gøre det i spillershop, men det har sgu da ikke tænkt mig. Hvorfor kan I ikke sælge diamanter? Det kan vi bare ikke. Jeg ved ikke hvorfor. Det ser for spæt, det er serveren lægger så meget. Der var 4 inde. Der var 4, der stoppede. Vi har andre, der kiggede med. Hvad kører du nu? Nej, du går offline. Jeg går nu. Jeg skal fange mig. Battle er gået offline. Lortenet. Kan I høre mig? Ja, vi kan godt høre dig. Nej. Jeg skal nok gøre det starten igen. Oh my god, jeg har fået 39 followers i dag. Fandt meget godt klaret. Hallo, kan der ikke nogen, der kan hjælpe mig med at få det der nået til? Christian, jeg får nok ikke tid til at se stream hver dag. Nej. Men den er... Bertel, det er meget svært. Jeg har forsøgt at hjælpe Christian til det, men det er skidesvært at forklare. Hvordan man får, Christian, det der med chat og alt det der, kan du huske det? Det er skidesvært at forklare, så man kan forstå det. Kan du prøve at se på YouTube? Og så ellers så på Google oversæt til dig. Og så sætte det ind på YouTube. Jeg har prøvet på det der med det virker ikke. Jeg smutter lige sekunder. User left your channel. Hvad er klokken egentlig? 20:36. Okay. Og jeg har 16 i alt. 16 hvad? Der er set på en kanal. Det er sgu da meget godt. Flot. User joined your channel. Hey. Hej. Hello. Jeg ved ikke lige, hvem det var, der joinede. Det er Visual Games. Tror jeg. Ja, det var det. User joined your channel. User joined your channel. Hold da. Min mikrofon ind i god. Ja. Super. Jeg har ikke sat min mikrofon til, jeg bruger bare mit headset. Ja, samme her. Ja, det gør jeg også. Hvis jeg satte min mikrofon til, så hvis jeg bare kom til at slå en lille bitte prut, så kunne jeg høre det. Okay. Ja, eller et eller andet, hvis man ikke bevæger sig i sofaen eller et eller andet, så ville man også kunne høre det. Så derfor så har jeg, ja, den har jeg ikke sat til.
Altså, jeg købte et i Elgiganten, det hedder Firestorm H01. Det er rigtig godt. Ja. Jeg har Sennheiser PT363D. Jeg ved ikke, altså jeg fik meget hate, fordi jeg købte det på det. De synes, det var overpriced, mand. Ja, det var hvad jeg havde behov for. Hvad kostede det? 2.000. Der købte det. Mm. Jesus. Købte hvad? Mit headset. Ja, mit headset. Ej, du får tilbudt 200 kroner ud eller sådan noget. 1800 sådan noget. Det er det, jeg købte min studiemikrofon til. Hold da op. Det hedder Sennheiser PC363D. De kalder selv for creme de la creme. Det burde fandme da også være til den pris. Men det jeg snakker i lige nu, det koster 400 kroner. Og det er en god mic. Jeg ved ikke, hvordan er min mic? Men den er okay. Okay. Min den er sådan lidt, min er ikke verdens bedste, vel? Altså, man kan godt høre det i mikrofon. Altså, man kan godt høre, altså, jeg plejer at sige, at er lidt metal på, hvordan det lyder det virkelig. Den er ikke så rummelig ligesom en studiemikrofon. Nej. Men altså, den er god. Jeg ved ikke, altså. Den er meget ren. Hvad er det ikke altså også min, eller hvad? Det der headset, du har? Ja. Hvad hedder det for nyt? Jeg havde sendt det hedder Adax. Jeg ved ikke, hvad det er for et mærke. Ja, det. Jeg havde musemod med det. Det er ikke så meget. User left your channel. Jeg vil købe stil til Apex tastatur. Ja, Christian, hvad er der? Den der Samsung mikrofon, du har, er den god? What? Den Samsung mikrofon. Ja, den her viser drejepladsen. Den er okay, Christian. Jeg kan ikke forstå, hvad du siger. Du har en dårlig mikrofon. Nej, man kan godt høre det, hvis man nu bare lige lytter efter. Jeg kan forstå det. Det er meget svært. Er det ikke et Razer Kraken, du har? Mig? Nej, stil til Apex. Jo, Christian har et Razer. Ja, Razer Kraken, ja. Ja, det er dyrt, ja. Men Det synes jeg så. det er jo stadig det, som Christian døjer med, det er hans stemme jo. Og det er svært, når man ikke kender Christian. Jeg kan ikke gå for det. Nej. Sådan er det. Hvordan er det jo? Vagttrappen er fjernet i minen. Nå. Men Michael? Hvad? Hvad siger du? Jeg siger, at du skal kigge mere og snakke mere. Nå, du skal smutte, eller hvad? Ja, jeg skal til at lave musik og musik, ikke? Så er jeg ved at se. Nå, du skal måske selv streame, eller hvad? What? Der stod der en og slog mig, men nu er han væk. Du må heller ikke jail ham, når han er af, når du kan se ham med flot. Han er der. Nu gør han det igen. Du må heller ikke jail ham, når du kan se, at han er flot måde. Men han gjorde det igen. Hvor så du? Ja, Christian, jeg kan godt høre dig. Vi kan bare snakke en anden gang på. Jamen altså, hver gang jeg spiller her inden for serveren, så er jeg her. Så du er velkommen. Hej. God aften til alle. Ja, i lige måde, Christian. Jo, tak i lige måde, Christian. Hej. Hej. Ja, jeg ved ikke, vi har ikke fortalt ham, hvordan du logger af, Christian. Det skal du så gøre på Connections. Eller så skal du bare trykke kryds. Eller bare trykke kryds op i hjørnet. Ja, jeg krydser, ja. Skal jeg bare trykke Connections, og så trykke Connections over. Bare tryk op i krydset, så lukker den med. Og vi hjørnet. User disconnected from your channel. Hello. Hello. Eller Bellini. Luk mig ud, skrev du. Jeg var lige ved at give dig mute. Hvorfor muter du mig hele tiden? Hvad ved du? Hvorfor muter du mig hele tiden? Fordi du bøvser, og fordi du irriterer mig. Jeg har ikke bøvset i en halv time nu. Mere faktisk. Fordi du bøvser, og du irriterer mig. Nå, okay. Det sidste kan jeg godt se. Men det første, det har jeg ikke gjort i lang tid. Heller ikke med solvand. Jeg skal også tisse hele tiden. Nå, jeg skulle hilse fra Christian og sige velkommen til at join ham på hans stream.
Tak. Jamen, det gør jeg hver gang jeg styrer af listen, når jeg er hjemme. Kan du ikke spørge ham, om du ikke kan blive moderator eller sådan noget? Fordi jeg var derinde, ikke også? Og der kunne jeg kun komme til fra min iPad. Og det er skide svært og besværligt at bande folk, der sender pornobilleder der. Når det er... Nå, kan man godt gøre. Når de sætter links, eller hvad? Ja, de der porno. Eller når de... Kan man godt gøre det på Twitch? Ja. Nå, så vil jeg men det kan jeg godt. User joined your channel. Hej, Bertel. Hvad siger Wow. Ej, Bertel. Bertel. Wow. Du skal ikke udlægge hans øre, inden han er færdig med YouTube, vel? Ja, det kan også være, at det bare var TS, der gjorde det. I er så diplomatiske. Kom til Cellegang 7, hvor fanden den er. Jeg synes, det giver ikke nogen logik, sådan som Cellegangen er. Ja, jeg kommer ud af fængslet lige om Hvilken der. blok? Nummer 7. Er den nede i kælderen, eller hvad? Hvilken blok? Kan du se? Nå, ja, se. Hvor vil du hen, siger du? Han siger Hvor vil 7. du hen? Hvor fanden er den henne? Den er i kælderen. Nå, det er nede i kælderen. Og det er lige ude. Ja. Nej, du... Hallo, Eller hvad hedder det? Det er mellem celleblok 2 og 3. Trappen ned derovre. Nej, undskyld, det er over i den anden side. Undskyld. Ja, det er det, og det giver sådan ikke rigtig nogen logik. Det er over til højre. Det er ned ad trappen over til højre. Det gør jeg Sorry. Jeg kigger. Hvorfor skulle jeg herned? Det er fordi, at celleblok 7 har sin egen, hvor 7, 8, 9 og 10, de ligger over i den anden. Det er rigtigt. Nå, sådan der. Hvordan er status herinde på resten med lag og sådan noget? Altså, jeg skrev ud til mail til alle, at de arbejder på det, men jeg synes, det er i hvert fald ikke lige så slemt mere. Nej, det er overhovedet ikke så slemt mere. Helt vildt. Jeg synes, det lægger helt vildt. Ja, det kan Okay. synes jeg. Det er svært at være vagt, og Ja. For helvede, snakker man kan alle ikke andre, end den, der gør det. Nå, nu ved jeg, hvorfor de vil have mig hernede. Det skulle da dejligt prøve at nakke i dag, var det ikke, Dennis? Det var fucking svært, vi kunne ikke se dig, man. Du stod bare lægget. Der er værsinger her. Jeg synes, det er irriterende, hvis de følger efter dig, ikke så flækker dem. Jamen, jeg ville bare ned og se, om der var en celle ledig, som vi lige kunne bruge midlertidigt. Hvorhenne? Rundt, I B, eller? Har du ikke fået Brian endnu? B. Jo, jeg har fået den, men jeg vil introducere den på en speciel måde, så... Det kunne være, at jeg skulle gå ind og prøve at søge på dig inde på YouTube, fordi jeg for at være helt andet, så har jeg ikke set dem. Ja. Det er okay. Det er okay. Jeg synes ikke, det er okay. Nej. Det er det heller ikke. Skab dig! Svar mig. Hvad? Niklas, du bliver ved med at skrive hvad? Hej, User Michael. joined your channel. Eller Hansen. Hvordan kommer man ind? Hvordan får... Nej, nu skal du høre her. Du spørger, hey Hansen, hvordan får det? Svar mig. Ja. Og det får lige nøjagtigt en timeout. Det er svært at kende forskel på F og G. Ja. De ligger lige ved siden af hinanden. Ja, og så når man ikke svarer efter 1 sekund, ikke? Så... Jo. Værsinger, dropper du lige? Det er ikke mig, der gør det. Jamen, der har han droppet et våben til dig, så du kunne blive jailet. Nå, okay. Ja, det er dumt. Det gælder også. Men nu gjorde jeg det lige. På grund af det Men folk har altså heller ikke ret meget tålmodighed, når de skriver nogle gange. Så prøver jeg er lige ved at nakke en. Jeg smider ikke alt, jeg har i hænderne. Så jeg lige at skrive til dig. Ja, det er rigtigt. Det var det, jeg gjorde med Bertel. Jeg gjorde med Bertel, han samlede noget og nakkede ham bare. Det var bare ondt. Virtual det har er jeg bare prøvet ondt. mange gange før. Nu får han ikke flere seeds. Jeg gider det ikke mere. Hvorfor skal jeg ikke flere seeds? Virtual, jeg kan stadigvæk ikke køre dig. Han kan ikke høre dig. Så. Hallo, hvorfor kan Mr. GameTop komme ind i dine selvværdinger? Det er fordi, at han er inspektør. Han må gerne gå ind. Skal du ikke... Hallo, skal du ikke være sådan? Skal ikke se, om du Hallo, kan det er afbryde ikke en selv? Ja, Bertel. Hvad var det, du sagde? Der er mange med våben i fængsel. Du skal afbryde en selv. Okay. Ja, måske. Har du ikke fået... Du havde da fået den, havde du ikke? Jo. Ja, så skal du ikke af den. Jeg lige efter, så de ikke nakker dig. Nå, hvad skal jeg søge på YouTube, var? Hvad skal jeg søge på, var? Det er meget nemt, når folk spørger, hvad mit navn eller min YouTube er, så plejer jeg bare at sige...
Ja, men jeg blev sikker, at du Søg efter skal værsinger. nok finde dig. Hvad? Jeg skal nok finde dig. Søg efter værsinger. Nå. Ikke svært. Har fundet. Det flytter værst. Hey, der er en herhenne, der er en herhenne. Sådan. Der er alt muligt i. Godt. Væk. Ui. Yes, man. Okay, Sådan. super. Åbne nu dørene. Jeg vil gerne have et kig ind. Nu subscriber jeg på ham der Værsinger. Jeg må ikke gøre Hvem er noget. det der? Det er Værsinger. Hvem er det Værsinger? Kæft, det er heldigt det der, hva'? Jamen, det ser ud som om, at han... Er han en YouTuber, eller hvad? Au, Bertel, Ja, han det laver gør sådan noget, han spiller sådan noget Minecraft. 9000 subs. Og så spiller han sådan noget... Jeg streamer. sådan noget Der er en i din celle. CSGO ting. CSGO, yeah. Men mest Minecraft ser det ud til. Ja, det står også i min op. Hvem er ham Nå. der værdig? Det. Og så laver han også noget Vlogs også. Hey, vil du have noget som tak, User fordi joined your som hjælp, channel. så kan du... Jeg ved ikke, om du det får, bliver hvad, hårdt, penge det her. for det der, eller Åh, sådan. der er 0, der ser med på. Jo tak, jo tak. Der er Okay, det kan jeg nok alt, også der lige gøre er noget med i ved. dag. Hej venner. Hallo, Astrid. Shit. Hej, Astrid, MC. jeg skal lige snakke med dig. Der er Okay. blandt du skal... Damo, du skal lige ud. Og så skal jeg lige have dig herinde alene vagt. Jamen, jeg må max gå her til så. Nå, okay. Og så skal jeg invitere dig ind. Ja, Man det væk. siger det sagt nu. Væk. Man må ikke. Fuck, jeg må til at mute dig. Han gør det her. Nu kommer jeg op i B, og Det er jeg... altså et kedeligt spil, hvis man bor i spawn hele tiden. Bare står og kigger på folk. Synes du det? Okay, kan du få det hele? Ja. Okay. Tusind tak. Yes. Det siger det. Hvor vel noget af det går ud fra? Det er for meget ud af det. Det siger det 50 per styk. Nakker de? Nakker de der? de snakker. Jeg vidste kun en pickaxe, det går nok. Okay, ja. Jeg har Bare sig, når 10 du skal ned igen, så kommer dobbeltkister der med pickaxes, det mener jeg helt seriøst. Bare, altså, er det okay for dig, at folk skal være ting? Bare sig, når du optager, så muter dem en time. Ja. Mute dem mere, desværre. Nu er jeg heroppe. Nu nakker jeg. Der er en det her, der hedder Bertel. Ham nakker jeg. Jeg nakker ham ikke. Jeg nakker ham. Hvorfor? Han er hacker. Han har 2 flagermus, mand. Han har 2 flagermus. Der skaffede du mig lige 37.850. Eller giv mig mere. Hvad tænker? Luksus. Siger tak. Mere. Tak. Hallo. Men det er ikke korruption. Nu er vi 3 Nej, det er heroppe. det. Nej. Ja, det gør det. Ham der skin, det er så grimt. Ja, Prøv at se. ja, det synes jeg også, det er. Prøv lige at se virtuelt. Ja. Prøv at se hende der. Ja, hun er lækker, hva'? Mm. Der er en, der hedder Fascinator. Var det fest? Nå, jeg går altså dernede igen. Det må du ikke. Jeg stod bagved dig. Virtuelt. Det har jeg på video. Jeg har også et screenshot af, hvor du stod Bertel slog dig. Så kom an. Jamen, du må jo ikke tage ind, når de slår dig bagfra. Så det da. Han var der i FM. Må de så gerne? Ja. Men jeg så det også, altså du stod lige foran mig, ikke? Så må man ikke, men så skal man. Hvad laver Christian User joined your channel. Christian Morton så? User joined your channel. Går der ned ved din selvværdsing? Står og kigger, mand. Hvad fanden? Ordentlig syg, mand. Ordentlig sygt totalt fucking nederen at sidde Ordentlig på den her kanal her, hvor I har alle Fuck, det er lækker. Der er en, der ser med. Det er ny rekord. Ej, det er det ikke. Er der en, der ser med? Ja, Det skulle da være godt. jeg tror jeg. Yes, 30 på. Hvordan kan det være en ny rekord, når du har 6, der som er tidligere? Ej, jeg har tabt 10 viewers siden sidst. Røvs. Det da Christian gik, han trækker viewers. Jamen det gør han. Det gør han. Jeg falder. Meget sød. Ja. Jeg kan godt lide ham. Det kunne jeg også. Så når det sidste gang, han kommer her. Hvad betyder, hvorfor har han sådan en chained armor på?
Christian Mortensen. Ja. Så han er direktør. Eller officer? I Christian Mortensens tilfælde er han... Er han ikke officer? Okay. Ja, han er officer. Er Christian... Hvem er Christian Mortensen? Hvor er du henne? Jeg skal bare sige, hvis du bliver dræbt for meget, ikke? Nej, men jeg er bare... Ikke sorterer dig bare. En lille vips lige nu. Har du også en VIP-celle? Nej. Er det Brians? Ja, men den er ikke... Er det? Brugt til noget. Nej, altså det er jo min, ikke? Men den ligger samme sted. Den er det ser overhovedet slet ikke ud, som sådan han skal gøre. Fuck mit liv. Hvor fanden går du ind hen så? Den samme sted som sidst. Der er bare den røde streg. Ja. Vi kan bare ikke komme ind. Jeg kan godt at se den. Ja, jeg ved altid ikke, hvordan I kan komme herind. Vi skal ikke det ind, vi må ikke komme det ind. Yes. User disconnected from your channel. Så den er sådan. Du kunne godt lide at vi lige kunne komme ind. Nå, skal se. Hvordan får jeg... Er der nogen af jer, der kan lave rum? Ja. Jeg har et privat Hvem rum. sagde ja? I gør den bruge. Det gør jeg, men det var for sjov. Okay. Det var bare join det her rum igen, hvis du ikke kan snakke med nogen. Astrid? Jeg skal bare flytte ned til mit, eller hvor? Yes, gør det. Okay, men lige så smider Hvad skal du? Skal du op til hemmeligt? Ja, måske. Ej, Bertel, det gør her, den Ja, Bertel, det er når du... Ja. Nu skræmte du dem væk, Bertel. Bertel, for helvede. User was moved out of your channel. User was moved out of your channel. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det med sådan en mandlig stemme, fordi det er en kælling, der så siger det mig. Hvem er hende der, Astrid? Hvad hedder hun, Astrid? Ja, det er det, der gør i hvert fald. Eller jeg kan koden til et rum. Gør du? Ja. Hvad er koden? Det er koden. Ej, det ved jeg ikke. Fuck dig. Lige om 10 minutter stod bare op ned. Hej YouTube! Det er også sjovt at gøre. Hvad var det? Hvem er det, der sidder og knirker? Hvad er det dig, der knirker? Jeg kan hurtigt knirke, hvis det er, du gerne vil høre det. Fuck, der er mange her. Der er nogen, der knirker. No fanboys. Jøsel, hvorfor må vi ikke være her? Au! Nu slog du mig! Ej, hvorfor skrev værre til mig? Det er fordi, at der var en, der skræmte ham væk. Hvem? En, som der råbte. Nu bøvser man her igen. Hvem bøvser? Ja, det ved jeg ikke. Jeg kigger lige igen. Det var til gamer. Og det er virtual, som så vanligt. Så Nej, det var det faktisk ikke. Hvad fanden var det så? Ja, det er det, de skal finde ud af. Hvad kan du finde ud af det? Du håber på, at han gør det igen, eller hvad? Ej. Jeg sidder bare og kigger helt vildt herovre på... Ja, det er ikke dog at sige det, så gør han det nok ikke. Så sidder... Ej, det havde jeg ikke tænkt. Nå. Det har du ikke tænkt på, hva'? Eller hvordan kan det kun være, at du er en? Hvordan kan det være, at der kun er en? Hvad? Det var Magnus. Det var ikke mig. Jo, det var Magnus. Det var ikke det var... mig. Det var det. Det var kongen af alle. Noget, jeg ikke kan sige. Jeg siger ærligt, det var mig, der har gjort alle gangene. Ja. En eller anden band. Nu er det ved at være så mørkt her på min stream, så man ikke kan se mig. Jeg tror lige, at jeg tænder lyser. Hvad siger du ærligt, hvad der er i alle gangene? Er du bøvset? Ja. Ja, fuck dig så. Hej Bertel. Skriver du lige i min chat? Hej Bertel. Hej. Fuck man, der er en der spammer. Fuck, hvordan fanden? Fuck man. Bertel. Hej. Fuck. Hej, ham der stream, ham der, hvad hedder nu, ham der. Ham der er din gode ven. Ja, det er også Magnus. Ja. Og det har været alle gangene, bortset Jeg siger også, det har været mig alle gangene. Du skal ikke sidde og fucking beskylde mig for, at det er mig, når det er mig. Fuck med min kylling. Ja. Det fuck med min kylling. Ham der, din gode ven. Jeg tror, det er bedre, at du siger chicken i stedet for. Ham der.
Nej, Mener du hvad? Hvordan fanden er jeg sætter chatten på slow, var? Der er en, der spammer. Ham der kom med i Teamspeaken før. Værsinger. Nej, ikke ham. Hvem er det, du snakker om? Ham der på 20. Hold der på 20, hvem er 20? User was moved out of your channel. Det er Christian. Hvem var det, der removed? Hvordan kan du have 1000? Det var Don Pedini. Jeg tror lige, at jeg stopper min stream, tror jeg, fordi der er en eller anden, nogle tal, der bliver ved med at spamme sådan noget på arabisk. Og jeg kan hverken bande, eller timeout, eller mute, eller noget som helst. Eller så skal vi lige gå herind, og så skriver... Dyn. Hvorfor er det værtsingen ikke svarer, når man skriver til ham? Han svarer heller ikke mig. Jeg skriver humor ned. Hvorfor I skriver til ham i det hele taget? Det forstår jeg ikke. Hvad? Hvorfor skriver I til ham? Fordi vi kan. Men det forstår jeg ikke. MLG no scope. MLG no scope. Quick scope, alt det andet scope, piss. Et eller andet crap. Jeg ved det ikke. Bare fordi jeg er fucking syg. User left your channel. Jeg er fucking gode venner med værtsingen, det vidste du ikke, eller hvad? M59 Hansen, 59 Hansen. Nej. Fuck, man. Der er en, der spammer min chat. Jeg kan ikke stoppe ham. Jeg skal i skole i morgen. Så må du hellere gå i seng nu, Bertel. Godnat, det så godt, Bertel. User joined your channel. Rip Bertel. Er andre, der skal i skole i morgen? Ja. Rip til dig også. Andre. Nej. Rip til dig også. Andre. Rip til dig også. Andre. Hvorfor rip? Det er sgu da rip at gå i skole, er det ikke? Jo. Derfor rip. Ja, det er mest. Jeg sidder sgu da bare.